Vores BMW-kunder, de får virkelig noget at kigge på i dag. Det er kun en uge siden, at den er blevet vist frem på motorshow i Paris. Og så har vi allerede fået stillet den til rådighed af vores tyske BMW-forbindelse. Smidman har vi forhandlet ved Superchip. Det gode ved Superchip, det er, at det er en billig måde at få sin bil optimeret på, så du får flere heste. Her hos Smidman har jeg fået som en ny tester, som de har autoriseret BMW-værkstedet blandt andet også bruger. Og den kan stort set alt, hvad der angår elektronikken på alle BMW'er, nye BMW'er. Træffet her i der, hvor de har fået stillet op på benene, det har været kanon. Mange unge, mange ældre, middelalderen, blandt landhandel til det hele, som virkelig går op i deres bil, og som kommer fra ja, hele Danmark af, og Tyskland kommer de fra. Så jeg synes, det er virkelig seriøst foretagende, som de har en god år foran dem her. Det er helt sikkert, hvis de fortsætter på den måde her. This kit works without an intercooler system. It's not a problem, so we get it for this 3-liter engine. It's a Z4 3-liter. We get 50 horsepower more for a very good price. Fantastisk, præmien overrakt af
Ind og have øje.